Vi skal rejse bort i dag, og turen varer længe. Først med tog, og så med bus, så med skib, og så med fly. Og endelig er vi fremme, og endelig er vi fremme. Ja, kan du høre? Det er Cowboyland, du. Den synger jeg. Jeg vil først til Texas og være rigtig cowboy på en hest i det vilde vest.